Halløjsa! Så står vi her på Miami Beach. 15 dage på ryggen af jernhesten. Det er sgu for fedt. Iført OJ-beklædning. Og skal vi lige sådan prøve at opsummere lidt? Ganske kort. Jeg har i hvert fald kørt med min OJ læderjakke. Den har virket mega fin, og vi prøvede i hvert fald i dag at klipse inderbeklædningen af, for det var sgu for varmt. Det magtede vi simpelthen ikke. Du har også kørt med en OJ-jakke, der klippede vi også termodelen af. Jeg har kørt med et par OJ læderstøvler også. De har virket upåklageligt. De har både brændt udstødning af og alt muligt. Det har været helt fantastisk. Det har været så godt. Mine OJ bukser. Thumbs up. De har været rigtig gode. OJ jeans. Muscle-modellen. Den har virket rigtig fin. Så har jeg kørt med handsker. Jamen dem måtte jeg smide, fordi de var for varme. Det var faktisk et par vinterhandsker, fandt jeg ud af. Men ellers, Arne og Bjarne, hvad siger I til det, I har kørt med? Det har været så fantastisk. OJ-bukser. Det kunne ikke have været bedre. Det er det bedste. Fantastisk vask og det hele, og sad så godt. Kunne rigtig bevæge sig ind på det hele, der skulle til. Og så handskerne. De var også perfekt. Sådan. Så alt i alt. Fantastisk. Og røddragterne derude. Yes. Arne. Arne og Bjarne. Ice cream Arne. Og må vi så få en dukker? Nej. Okay, så kan I fandme, så holder I lige den her, så tager jeg lige en for holdet. Jeg holder. Okay.